Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Rasmus, det blev jo til et overtidsnedlag til Esbjerg. Hvad tænker du så umiddelbart om kampen? Det skal jo en lærlig kamp. Vi havde egentlig kampen i vores hænder op 3-1. Så ødelægger vi det bare for os selv og tager nogle dumme udvisninger i slutfasen. Drøn ærgerligt, men sådan er ishockey. Jeg synes, første periode, der spillede vi jo nærmest Esbjerg ud af banen. Anden periode, tredje periode, var helt lige. Vi kom op 3-1, som du selv siger, så smed jeg mig selv lidt på udvisningen. Udvisningen har før været et tema her. Hvad er der sker i sådan en kamp, når man brænder lidt igennem den? Ja, det er jo lokal derby, men jeg ved ikke, om det er de nye regler eller noget, men vi prøver ligesom at gå hårdt til den, men udvisningen er ikke lige vores vej, så får vi nogle kendelser imod os, men ja, sådan er ishockey, desværre. Nu har vi lige nogle dages pause indtil på tirsdag, så kommer Herlev på besøg. Hvad skal vi gøre, og hvordan skal vi lade op til den kamp? Ja, som sagt, vi spiller en god periode her, og nogle gode perioder i Rungsted. Så vi skal bare fortsætte vores spil, top med at tage nogle udvisninger, og så bare tro på os selv, og så håber jeg, at vi får fansen med os. Så jeg glæder mig til på tirsdag. Vi skal nok være bakke op. Rigtig god kamp på tirsdag, og så må vi op på hesten igen. Jo, tak.